Godmorgen og velkommen til Dan Raklin. Godmorgen. Har du styr på, hvad du må og hvad du ikke må på Facebook? Eller skal du lige have... Prøv nu at høre. Jeg er kongen af Facebook. Okay. Hvor mange timer bruger du om dagen, tror du, på Facebook? Jeg bruger... Nu er jeg ærlig. Jeg tror, jeg bruger omkring 1,5 time om dagen på Facebook. Hvor mange point har du i Farmville? Der er jeg ikke kommet til endnu. Ej. Hvordan kan du så bruge så lang tid på det? Hvad laver du? Jamen, jeg skriver, og jeg linker til ting, jeg synes er spændende, og jeg bliver uvenner med folk, og jeg smider ud og sorterer og siger, you're not worthy-agtig. Mm. Altså. Men vi skal lige tale lidt om Wipeout først, Dan. Nej. I aften kl. 21 på Kanal 5, der er der altså Wipeout igen, og jeg er jo en af dem, der har moret mig meget over, at du faktisk ikke vidste, hvad det var. Jamen, jeg var så desperat efter noget sol og noget varme, og efter at komme væk fra min alt for store ulidelige familie, ikke? Så mere eller mindre uset. Ej, jeg havde en fornemmelse af, at det var ikke noget med nogen fysiske aktiviteter. Men jeg havde ikke helt måske beregnet, at de fysiske aktiviteter strakte sig ud i den grad. Du har ikke selv set, hvordan det ser ud endnu, hvad? Nu kan du lige kigge med på skærmene her i studiet. Ja. Hvis du kigger med på Kanal 5, så vil du nu kunne se Dan entre banen. Det, der sker lige dagen før, jeg skal rejse til Argentina, det er, at jeg vrider om på min fod. Og det var måske i forhold til, at jeg i forvejen er dobbelt så gammel som gennemsnitsdeltageren i Wipeout, og så kommer ud med en halvforstuet fod. Det gør ikke mit udgangspunkt meget bedre, vil jeg sige. Kunne du grine af det bagefter, eller var du forslået? Ej, selvfølgelig kan jeg grine af det. Jeg er jo ikke kommet hjem invalideret for life. Jeg er kommet helt hjem, og selvfølgelig kan jeg grine af det, men altså, som udgangspunkt vil jeg sige, at som sagt, det er marginalt hårdere, end det måske umiddelbart, så den lige virker, når man sådan sidder en tirsdag aften med kaffen og lige hygger sig med det. Dagens mission bliver et Tysbjerg-nummer, nemlig nummeret Kejle, og det skal fremføres som, var du en præst, der holdt prædiken i en kirke. Sæt i gang. Jeg har altid 14 krydser på hænderne. Jeg bliver for stiv på første date. Jeg har altid noget mellem tænderne. Er der tv på? Jeg ved, det er menneskeligt at fejle. Og jeg har accepteret, at jeg er en kejle. Og jeg har accepteret, at du er en kejle. Amen! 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 Dan Raklin i missionen Kejle, udført som i det her tilfælde katolsk præst. Jeg tror, at den katolske menighed, de vil kunne lide det der. Lad mig pille på jer. Ja, nej.